Ich kam von Frankfurt nach Berlin, drei Koffer voll mit Kokain, Cocaine, all around my brain. Hallo Taxi, schnell zum Kudamm Ecke Town ziehen, meine Frau, meine Kinder schreien nach Kokain, Cocaine, all around my brain. Sneen er kommet til Danmark, det hvide guld, eller narkoens kaviar, som man også kalder kokain. I visse kredse, navnlig de velhavende i det nordlige København, er det lige så almindeligt at tage et snif kokain, som at drikke en kop kaffe, har man fortalt mig af et medlem af The Jet Set. Kokain er et meget farligt stof. Det ødelægger hjernen og kan føre til sindssyge og til død. Du sniffer kokain en gang imellem. Hvorfor gør du det? Det er naturligvis, fordi det er en stor fornøjelse. Det er den eneste grund, folk har til at gøre de forskellige ting, de gør. Og folk har deres forskellige fornøjelser. Der er en del mennesker, der har jeg hørt. Hver lørdag aften inviterer deres venner og naboer på små lækre, hjemmelavede, veltillavede retter med dejlige vine til. Og så er der andre steder, hvor man morer sig bedre ved at sniffe en bane kokain. Det er det, man kalder forskellige forbrugsbehov. Jamen, er du ikke bange for at blive afhængig af det? Efter 10 forsøg i løbet af 10 år, så tror jeg ikke, chancen er så stor. Jeg synes, at dette afhængighedskompleks er noget forbandet vås. Jeg er overbevist om, at der er mange, der er dybt afhængige af deres lørdag aftens cognac. Der er mange, der er afhængige af deres morgenkaffe. Og du sidder jo selv der som en anden pusher dag ud og dag ind og får løn for at gøre folk mere og mere afhængige af en firkantet skærm. Jo, men jeg mener ikke, det kan føre til sindssygt død, som kokain for eksempel kan, ifølge lægerne. Efter min opfattelse er TV på længere sigt langt farligere for folksundheden end kokain. Selvfølgelig er der nogen, der vil misbruge det. Det er indlysende, der er altid nogen, der vil misbruge det. Men se på, hvor mange, der misbruger vores nationaldrug, spiritus. Hvor mange, der bliver ødelagt og forkryblet og nedbrudt af det. Hvor mange indlæggelser det koster. Og hvor lidt nogen gør for at imødegå det. Hvorfor så den vanvittige jagt på et stof, der alligevel aldrig for alvor bliver folkeligt. Fordi det simpelthen er for dyrt. Det er drugverdenens svar på gåseleverpostej, hummer og kaviar. Du ser ikke nogen far for tiltagende kokainmisbrug i Danmark? Det er ikke min opgave at afgøre, hvad der er kokainbrug og hvad der er kokainmisbrug. Jeg kun tale for mit eget brug. Jeg er ikke socialrådgiver. Halt mich fest, ich kann nicht mehr kokain. All around my brain.